Oh.
Thank you.
har en meget mere start med så thank you.
Thank you.
Thank you.
Doch, ja. Thank you.
Thank you.
Das ist Kampf. Wie lang? Der Weg ist mein Tage. So, komm, wie lange bin ich? 40, so weit. Ich bin der Weg. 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 Want to be Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
With eye roller.
Thank you.
2 คนเลยเนี่ยThank you.
Thank you.
Han var ikke udvidet ind til bordet, og ville op på den anden. Meget bedre at stå inde ved bordet og blokere bolden tilbage, end den sådan her ude og løbe. Meget bedre at komme ind i bakken. Og det er meget mere tydeligt. Det er virkelig vigtigt, at når vi får bolden, vi får bolden frem mod bordet, så vi tager bolden lidt tidligere, ellers vi får det på bordet. Men jeg er nødt til også lige at løbe dig ind, at det bliver sådan lidt, når vi står klar. Thank you.
Thank you.
I
Thank you.
Thank you.
Huh?